Nå, hvordan skal den? Den er ikke skære, når den ikke er blevet slebet vel smarte. Hold din kæft, din flabbe unge. En skat. Går det godt? Det var fint. Det var godt. Skal vi slå ind til team? Ja. Godmorgen. Godmorgen. Fuck, skal jeg karakter i dag? Skal jeg nemlig. Ja, så ringer det her. Det er til at gøre det bedre. Hvad siger du? Hej far. Hej Jens. Har jeg noget, jeg skal vise dig? Og det er? Det er min karakter. 4 i dansk, 02 i tysk, engelsk får du 02, 00 matematik, hjemkundskab også 00, historie minus 3. Hvad fanden er det her for noget, Jens? Det kan Ja, hvad regner du med, når jeg arver min reciderede hjerne for dig af, mand? Ja, det gider jeg ikke høre på op på dit værelse. Ja, han bliver holdt din kæft. Jo, hvad så? Hvad er der sket med dig, Jens? Jamen, det er min far, han siger, at jeg skal op mig i skolen, eller skal jeg på kostskole? Haha, så skal du være en fucking sinke. Det er alle sammen, Jens er blevet en fucking nørd. Se. Jeg skal lige smage noget. Hvad nu? Det er ikke noget særligt, jeg skal bare lige vise dig et magisk trick. Hvad er det for noget? Puff. Du er single. Taber. No! Hej Jens. Hvad er der galt? Jeg er til grin over mine venner. Og min kæreste er lige slået op, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre mig selv nu. Men så kommer også der hjælper vi dig. Hvad fanden har du gang i, Mads? Klæder op til nørderne, mand. Jens, der er plads der. Hej far. Hej med jer. Hvem er det, du har med hjem? Det er mine to nye venner. Nå, okay, men det lyder hyggeligt, Ja, Jens. det bliver det sikkert også. Men hvad hedder det? Vi skulle bare op og lave lektier nu. Skal I have noget med? Godmorgen. Skal jeg karakter i dag? Yes, det tåler det hele. Hvad går ind? Hvad gør det? Rigtig flot, Jens. Meget bedre end det. Fortsæt det gode arbejde. Ja. Nå, hvad siger I til, at vi tager på biblioteket og fejrer min gode karakter med noget sodavand? God idé. Okay, kom. Nå venner, skål. Skål. I må ikke tage på biblioteket. Uden af jer. Ja, undskyld, vi flytter nu. Nå venner, jeg vil løbe hjem til min far og vise ham de gode karakterer. Vi skal have tak for alt. Vi ses, Jens. Ja.